Så god og sød. Risengrød, det er min bedste mad. Hvad er det, du har der? Ikke noget. Er det grød? Nej. Det ligner grød. Det er det ikke. Du får ikke noget. Kan vel godt smage lidt. De stiller det frem til mig. De stiller det frem til dig. Jeg kan ikke se dit navn nogen steder. Du kan få noget rottegift. Der står noget over hjørnet til dig. Som om jeg vil spise rottegift. Jeg får ondt i maven af det. Gå med dig. Bare en enkelt skefuld. Jeg vil have min julegrød i ro og fred. Og ingen vil have dele med. Hvad er det? Hej! Hold op med at skotte! Hold op med at svinse! Hold op med at svanse! Du holder op. Så henter jeg katten. Åh nej. Katten. Du tror, jeg er bange for katten. Den store, stygge kat. Men du er jo en rotte. En rotte, der kan spise rottegift uden at krepere. Men så kald dig på den, hvis du tror, det hjælper. Mis! Mis, mis! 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 Der er slet ikke nogen kat. Vel? Nu tror jeg heller, jeg må tage den der. En, to, tre, og så er den væk.
Mm.